SoilGuard er et EU-projekt med 25 partnere fra 17 forskellige lande. Som navnet SoilGuard siger, så handler det om at passe på jorden. Nede i jorden findes et komplekst netværk af organismer, men vi ved meget lidt om, hvordan biodiversiteten i jorden er påvirket af den måde, vi dyrker jorden på og af klimaforandringerne. En del af SoilGuard er at undersøge, hvordan klimaændringer som tørkeperioder og hedebølger påvirker biodiversiteten nede i jorden. Vi har i 7 lande opsat åbne telte i 2022 og 2023, og med de her åbne telte har vi simuleret tørkeperioder af 3 måneders varighed. I 2023 har vi afsluttet tørken med at installere varmelamper i den ene ende af de her åbne telte, og dermed har vi kunnet skabe 5 døgns hedebølge, hvor vi har hævet temperaturen ned i jorden betragteligt. Før og efter simulering af tørke og hedebølger har vi taget jordprøver i markerne. Jordprøverne er sendt til analyse for en lang række både fysiske og kemiske parametre og ikke mindst biologi. Der er mikroskoperet, og der er lavet DNA-analyser for en lang række organismer, spændende fra bakterier og svampe til midder og rundorme. Så SoilGuard giver en enestående mulighed for at få et indblik i, hvordan den måde, vi dyrker på, og hvordan klimaforandringerne kan påvirke livet nede i jorden.